Hej, mit navn er Jesper Hersbro, og her vil jeg vise, hvor nemt det er at sætte et backup job op fra en Windows Server 2012 R2 standard til en Azure Cloud Service. Vi starter her i Server Manager dashboardet, hvor man kan klikke her for at komme direkte ind til Azure Cloud, og man klikker på portalen og logger ind med sine credentials. Sådan. Og så lige et password. Når man er kommet ind på Azure Cloud kontrolpanelet, går man ned og vælger ny. Og der vælger man ny Data Service, og under Recovery Service findes der noget, der hedder en Backup Vault. Så man klikker der og vælger Quick Create. Så giver man et navn, og den her server, den hedder MyFast. Så den kommer til at hedde MyFast Backup. Sådan, og jeg vælger en placering i Nordeuropa. Sådan. Så går den i gang med at lave den backup vault, og det tager lige et øjeblik. Den snurrer herop. Når din backup vault er færdigoprettet, klikker du på det. Og så er der simpelthen en guide til, hvordan man fortsætter. Så man starter med at downloade Vault Credentials. Klikker der, så henter man den. Og de er klar til at blive gemt. Den vælger jeg at gemme her under Downloads. Sådan. Det næste, du skal gøre, det er at downloade backup-agenten. Så den kører vi og installerer. Sådan der. Så vælger man Next. Og det er nok en meget god idé lige at få opdateringerne med. Og så installerer vi det. Fortsætter vi med at lave registrering mellem serveren og Azure, og der bruger vi så de credentials, vi downloadede lige før. Dem lagde vi her under Downloads. Sådan. Og så fortsætter vi. Så skal vi have genereret sådan en passphrase. Der klikker jeg her, så vælger jeg et sted at gemme den. Og jeg tænker, at den lægger jeg under mine dokumenter, for eksempel. Sådan. Så vil du se, at her i baggrunden, der starter backup-agenten op, og den siger så, at der ikke er noget skeduleret, så her kan vi passende lige skedulere et backup-job. Jeg trykker Schedule Backup, og så næste, så er der lige noget data. Og hvad kunne det være? Et
det her tilfælde, der tror jeg vil tage billedfolderen blandt andet, eller bare den til at starte med. Sådan, så har jeg defineret, at den tager billedfolderen, og så definerer jeg for eksempel her, at den tager et job hver dag klokken lad os sige klokken 19. Så. Her kan man så sætte, hvor mange kopier der skal ligge op på serveren, og der er sådan, så man kan sætte, hvor mange daglige kopier der skal ligge, ugenlige kopier, månedlige kopier og årlige kopier. Så det løber selvfølgelig op i storagepladser, der skal man selvfølgelig gøre sådan en overvejelse om, hvor meget man vil gemme. Men jeg tager den standard, den er valgt her, det vil sige, at vi gemmer 180 dages daglige job, og så 104 ugers ugenlige backup, 60 månedlige eller måneders backup og 10 år. Så skulle der være en god mulighed for at hente et punkt, hvor man kan reetablere sin data. Sådan, og så er det sådan set færdigt. Det er alt, hvad der skal til. Det er selvfølgelig vigtigt at gøre sådan nogle bekendtskaber omkring, hvordan man får lavet en recovery. Det er jo derfor, vi tager backuppen. Og det kan vi komme ind på i en anden video. Nu tager den her så et backup job kl. 7, og det er jo værd, at man lige overvåger det første job. Det kan man gøre ind på selve Azure kontrolpanelet, hvor man vil kunne se, hvad for server der er registreret, eller der er registreret en server. Her kan man se, at der er registreret en server, men der er ikke taget nogen jobs endnu, men der kan man så se, at den begynder at tælle op hernede. Så på den måde kan man være sikker på, at den har taget de job, den skal. Tak skal I have for at kigge med.